står her og viser sådan en jad frem. Hvorfor gør I det? Jamen det er jo i forbindelse med, at vi er blevet adopteret til byen her, til Nakskov Kommune. Og der i den forbindelse vil vi jo gerne vise skibet frem også fra byen, så de kan komme ned og se, hvad det er for et skib, de har adopteret. Det bevirker vel også, at I kommer noget tidere til Nakskov? Ja, det skulle vi jo gerne. Nu er det jo ikke, fordi vi kommer så tit her. Det ligger jo ikke lige ind i, hvad skal man sige, vores normale område, hvor vi sejler her. Det tager jo lang tid at komme herind med jeres lange, smalle sejlrende herind, så... Men vi vil da i hvert fald nu, når vi er blevet adopteret, så vil vi jo gerne forsøge at komme så tit som muligt. I hvert fald som minimum en gang om året. Ja,